Ejer! Og med de ord, holy shit, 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 vi er klar. Velkommen til. Mit navn det er DG605, og ja, jeg må godt sige holy shit på min egen video. Det skal man da ikke sidde derude og kimse af og sige, kan du ikke det være med? Nej. Fuck da kæft, mand. Der skulle lige hældes noget salt ud. Men velkommen til Tunnel Projekt. Og til jer, der eventuelt kigger med over fra Gex's kanal, velkommen til jer også. Hej, hej. Og til jer, der sidder og tænker, hvorfor fanden siger han det, så er det simpelthen fordi, at vi er i gang med et tunnelprojekt her. Vi har Gex's dejlige fabrik liggende helt ude i den modsatte ende herude. Ja, og Brian. Village of Brian. Jeg ved ikke, om jeg lige skal jeg lige flyve ud og vise den, bare lige for at... Brød og pik, yes. Så er det. Jeg kaldte det på Brian's Bager Bigs før, men nu kaldte det... Som I kan se her, så er vi i total gang med at connecte hele det her shit her. Gexen har jo sin fantastiske fabrik liggende herude, som han har bygget rigtig meget lækkert på. Yes, den ligger herude, og som I kan se, holy damn, det er simpelthen the shit, der ligger heroppe. Og det er simpelthen planen, at det skal connectes med vores spawnhoved. Vi har også en ud til selve den her lille landsby, som Brian og Gex har indrammet og har lavet om til ølejr, skulle man ønske. Hvor der bare bliver... Ja, konstant ejerskole for spider, og der er ingen tvivl, det fungerer. Der bare... Ja, der var spider, der var det sådan, det fungerede. Helt lort. Der knedede vi også bare, eller hvad? Ja, i flæng. I flæng, sådan. Og lederne også. Sådan. Nah. Men det bliver... Det skal vi ikke snakke om nu. Men det bliver connectet med det her, og så bliver det simpelthen connectet med spawn, som er det, vi er i gang med lige nu. Skal vi lige se, jeg kan finde tilbage her. Jo, det er den her. Hold de jokes der væk igen. Ej, nej. Altså, jeg bipper heller ikke, men du giver bare fuld spadegæk. I don't give a shit. Okay, gør det. Ej, nej, okay, måske ikke lige på den måde. Ikke fuld spade. Det har sikkert været med et par dage nu, man. Hold det. Det er ikke sådan noget rigtig modbydeligt lige for tiden. Virkelig skørende, det lort, han bippet ud af sin anden video. Holy shit. Det var godt nok crazy. Folk, de spørger lige frem efter, hvad det er, der bliver bippet ud. Jamen, så må du lave sådan en, så må du bare lave sådan en video, hvor der bare kun er det. Lav en uncut og lægge den på Pornhub. Der er ikke noget censur alligevel. Hvem har skovl? Jeg bare tænker på den måde, jeg bliver altid lidt ked af, hvad hans kæreste siger sådan nogle ting nogle gange. Men det er simpelthen det. Det er simpelthen en spade eller en skov, der kan fjerne os til jord. Som vi kører indtil videre. Vi er på vej ind i spawn her. Tror ikke, hvor henne da? Hvor vi ligesom får sat det hele op, og det er pisse lækkert. I lille DG snak. Ja, det er pisse irriterende, folk bare sidder og snakker ind over mig. Prøv mig for helvede! Hvad? Ja. For helvede, Promi, han sidder op der. Det er hele tiden dig. For helvede. Det er hele tiden dig. Det er kun dig, jeg hører. Det er pisse irriterende. Jeg arbejder. Du skal ikke. Fuck af. Smut. Skrid. Ej, lad være. Du må... Okay. Jeg har fire hjerter. Jeg har fire hjerter. Nej. Undskyld. Sorry. Ej, pisse aggressiv polak, mand. Hvad fanden skal der ske, mand? Holy shit. Ejwa. Men der er rigtig mange, som I sikkert også har hørt på de andre kanaler, som brokker sig lidt og siger, I bygger ikke på jeres afsnit, og er bare mega irriterende, I render bare fra dig, og I råber bare hinanden, og alt det der, det bliver for stress. Eller, der er to, der skriver op til de 30.000 videoer, det er bare men altså, så vil man så sige, at så nu bygger vi altså, og så kan vi lære det. Og så dem, der ser brokker sig over, at vi bygger for meget, så I tager fat i de andre. Ja, og så i næste afsnit, så er vi tilbage på kankerstilen igen. Det er ikke vores skyld. Hvad var det, du gerne ville sige på din video? Danish Gamer 6905-2860, Søborg, inden... Sagde du Søborg? Vi afbryder dig på Søborg-vis. Sagde du Søborg? Ja, det er 28-60 Søborg. Okay, jeg skulle lige være helt sikker, jeg tænkte, hvad? Ja. Det var en lille anden kode. Ja, det er... Jeg står ikke problemet i, at jeg siger det, forstår jeg ikke. Har du noget problem mod Søborg? Nej. Nej, det er fordi... Skal du fronte Søborg, eller hvad skal jeg? Ja. Hvad havde du Søborg? Prøv at høre, Maja, du skal... Ja, hold nu op! Hvad med John Søgaard? Havde du også ham? Ja, John Søgaard, han er pisse neder, mand. Det er faktisk min far. Nå, det... Jeg kan faktisk godt lide den film. John Hitler! Ja, og hvad fanden sker der for, at folk lige pludselig har skrevet, at jeg er den nye Hitler? Det er da helt crazy, man. Holy shit. What? Ja, der var en eller anden i en kommentar. Jeg kan ikke huske, hvad for en video det var på.
Det har jeg lige så skrevet. Og Diggy, han er der den nye Hitler. Så er der sådan, okay, tak for sammenligningen, tak for lånet. Altså, jeg vil sige... Det er jo ikke video. Ja. Diggy, jeg vil sige, at du er nok noget af det sødeste væsen. Ja, jeg forstår den heller ikke. Det var sådan lidt, jeg tænkte bare, hold da op, mand. Jeg sidder med, at der spiller Minecraft, og så skal man da straks sammenlignes med sådan en... Dejlig mand. Ah. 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 Altså, ja, Giggs, det piper jeg ikke. Og det var Giggs. Ja, det var Giggs. Jeg husker også et tidspunkt. Jeg sidder og fylder mig for muligt pis. I skal fandme holde op med det her. Er der nogen, der har noget... Jeg skulle lige til at sige flamme. Er nogen, der har... Hvad hedder det? Er noget papir til dig? Fordi du skal jo lige se, hvor det er. Er nogen, der har nogle fakler? Er nogen, der har nogle fakler? Jeg har. I need some touch jazz. Jeg har lige kastet. Okay, sorry. Sorry. Jeg bliver så gal, når du godt hører det. Nej, for helvede, altså. Ej, hold op. Ej, du skal stoppe det der, guys. Nej, det er Danish Gamers video. Det skal ikke med. Palle, jeg har virkelig ondt af dig, at du har siddet med det der 3 timer, mand. Holy shit. Jamen tak. Det sætter jeg pris på. Det er faktisk nogen, der... Den er næsten værre, end at bare give dig gule blomster. Altså, det er... Yes. Hvad skal der det? Og jeg har bygget op her. Nice. Så kommer vi op her nemlig. Og hvor kommer vi ud henne? Og så kommer vi jo lige op i... så kan jeg også lige vise jer det for helvede. Nu når vi alligevel er her. Vi havde det her rådhus her. Eller ikke rådhus, men... det var planen, at da jeg startede ud med det her, der ville jeg lave rådhus. Men vi skal have lavet det om til et spongerum. Et wall of the spongers. Som vi kan sige. Det bliver dejligt. Jeg skal nok på et senere tidspunkt i en anden video, så skal vi nok komme tilbage til det her. Men jeg vil lige vise jer det hurtigt. Nu når vi alligevel var i området, så det... så det bliver en The Wall of the Spangau. Og så kan man allerede nu farvestal. Hvis man kan huske et af Majas Spongo-citater, så er man altså meget velkommen til at skrive det i kommentarfeltet nedunder. Fordi så kan vi nemlig få sat den i. Er det ikke bare at gå ind på en af hendes videoer, og så sætte den til at autogenerere underkøbsen? Holy shit. Ej, det kunne være... Det ville da være... der er ikke nogen. Det kan ikke finde nogen. Måske flamme, men det er så... Det er lidt for det. Men altså, hvis I kan huske en af Majas Spongo-citater fra den her sæson her, så er jeg så meget velkommen til at skrive det i kommentarfeltet nedunder og sige... Ja, det her, den her, det er guldkorn, den skal med i, den skal... Åh, for helvede! Hvad fanden er det, der slår? Jeg var... Fucking retards, mand, holy shit. Sådan. Det synes jeg er pisse leder. Skal vi se her... Det skal man sige. Ej, Gex, lad vær, Gex. Jeg har sagt, Diggy, du klarer dig ikke lige så godt som med Gex. Ej, hva? Er du kæft? Det er helvede! Undskyld, Gex, hvad sagde du? Ej, hva? Okay. Nej, han sagde ingenting! Det er færdigt, det der. Ja, det er det. Palle, jeg føler også med dig, det er helt sikkert. Kan man få den der på... Headset, kan man få sådan en optagelse med det på, så man kan bruge det til ringtone? Ej, hva? Oh, holy shit, det kunne være fucking griner. Er det din telefon? Nej, det er bare Gex, der ligger og råber i loppen på mig. Det er okay. ja. Havde vi mere sten? Ja, i de der shulkers. De shulker, motherfuckers. Vi har fået sponsoreret af det her kommunen, så det er jo super lækkert. De kommunale forsyninger. Ja. De Promix 20-gods, må jeg sige. Ja, det er det. Blev jo inddraget. Ja, sat. Man må heller ikke noget som helst. Sådan er det! Sådan er det, og der skal ikke diskuteres. Du er døbt, så der er ikke noget... Ja. Det er bare... Sådan er det bare. Ej, hva? Ja, sådan er det. Palle, han er med på det piste. Han er med i det der. Jo. Det er fedt. Han kan godt lide det. Skal vi have lagt tag på her, eller giver vi bare gas på... Bort ind på det andet. Okay, super. Okay. Fordi at det skal bare fungere. Ja, yes. Sådan er det. Sådan er det. Ej, hvem er det her for noget? Prøv at høre, hvem er det, der bliver ved med at slå mig? Der er en, der bliver ved med at lige at stikke mig en flad hele tiden. Det er mega irriterende. Det er vi ikke nødt til. Der er bare clusterfuck af mennesker lige nu. Ja, det er pisse. Er vi jo tør for normale rails? Pisse irriterende.
Men, men det er sgu hyggeligt, det er det altså. Det er sådan et dejligt fællesprojekt der. Hvad laver I? Der var så lidt Spongo-dødsfald. Jeg tænker, her hvor den kommer op, der skulle vi næsten lave sådan en trade station. Ja, men altså kunne vi ikke, vi kunne lave sådan en lille en togstation. Ja, skal der med glæde flække en togstation sammen? Det synes jeg da faktisk, at der går rigtig rart, hvis det gør jeg gøre. Men gerne altså, hvad så med Promix? Okay, Maja, hun skulle lige sige noget, mens jeg var i gang med at sige noget, så det, jeg holder lige min kæft på nuværende tidspunkt. Hvad vil du gerne sige, Maja? Altså, hvad med Promix togstation? Fuck den. Jamen, var det ikke ud til... Det blev afskrevet. Det var ud til The End. Den bliver aldrig færdig, ja, den, jo, den er færdig. Hvad? Der er stationen ud til End dernede fra. I metrostation. Er den færdig? Ja, nu kan du sagtens tage den hele vejen ud til End derfra. Jamen, den skal vi skal have en indvielse. Jeg mangler bare at få indrettet resten dernede. Jeg synes bare ikke, vi har holdt en ordentlig ceremoni og klippet den. Den er heller ikke officielt åben endnu, vel? Så det du siger, det skal er den have åbningsceremoni? Jeg synes heller ikke rigtig, der har stået noget i nyhedsbrevet om det. Men jeg har ikke fået det. Det er faktisk rigtigt, det har vi snakket lidt om. Vi har snakket lidt om at begynde at lave et nyhedsbrev. Det var da rart at indvige os alle sammen i det. Jamen, det var i går klokken lort, da vi snakkede om det. Så det er bare ærgerligt. Og du ser snemme ud til alle. Og sådan er det. Nu snakker Maja igen. Nu snakker Maja igen. Hvad siger du, Maja? Hvad siger du, Maja? Jeg siger til Promik om at have tjekket sin postkasse, fordi vi har sendt besked ud til alle. Hvad er det for en postkasse? Ja, Otto, det er ikke vores problem. Hvad er du værd med at stå for helvede, og bygger, og så sætter du Stonebrick ned i det hul, jeg står og graver din. Kan jeg stoppe? Det kunne Promik ikke klare. Du skal ikke slå vores... Træt af at være folk efter mig, så... Hej. Det skulle da... Au! Så gik han bare... Ja, prøv at se, hvad jeg gjorde, så har I bare fået Promik til at gå. Jamen, hvis han går så nemt, så er han sgu også en bøse. Kom, lad os skrive. Sådan der. Hvor langt skal den hen her? Eller med Lunden her. Altså, er det ikke bare her, det skal være? Sådan en slutning her? Nå, man, skal vi så ikke lige... Jeg tænker, skal vi... Lige skrøvhuller! Skal vi så ikke lige få den under den her, tænker jeg? Extreme? Altså, mig den der væk eventuelt også på et tidspunkt. Ja, det tænker jeg, hvis vi skal have en station her, så er det sådan lidt... så skal den måske væk. Ja, det henter du din piken. Hvad skal jeg hente, skat? Din piken? Pikken? Ja, også den. Pusser, det tror jeg ikke er en god idé i det her samfund her. Gikse, jeg har en dårlig nyhed til dig. Nej. Hvad har vi lavet? Der hvor den går skrot, vores jernbane, ikke? Der går den død. Der går mange karten faktisk. Næsten helt stå. Ej, det må I da lige fikse, så. Jeg er nødt til at gøre det fremad her. Prøv. Jamen, jeg kan godt se det. Jeg behøver ikke prøve det, vel? Jeg er ikke handicappet, vel? Jeg er nødt til at lave sådan nogle åndssvage booster, det ser bare pissegrimt ud. Din er pisse, din er Ivar. Ivar. Det betyder gerne et eller andet. Jeg ved ikke, hvad... De har siddet og set en video på et tidspunkt i dag, og så er de bare gået fuld over en kanker. Gigi, mand. Holy shit. Hvis det gigi på Facebook, det er fucking sjovt. Ja, seriøst, det er ikke humor, der er ved noget. Det er gængs. Gængs semidansk humor. Nå, det er ikke hård kontant humor, ligesom det var i går med den der video der. Remix. Ja, det har vi også siddet og set. Palle han har hygget sig i dag. Det har han. Jeg er ved at gå i stykker. Det har haft det så dejligt. Det er jeg ked af at høre, Palle. Det er jeg sgu ked af at høre. Det er nyt, du skal ikke kunne dømme. Men jeg tænker, at vi skal fortsætte på Majas kanal. Så hvis I vil se slutningen af projektet her, så kan I hoppe over til Maja, og der ligger selvfølgelig et link til hende ned i beskrivelsen, og jeg popper den også lige op på skærmen her. Mit navn er DD. Se, nu skulle du lige ødelægge det igen, ikke Maja? Iwa! Nu har jeg lige så sagt, du kommer op på skærmen og alt muligt, og så kan du godt søge på den. Utterlig. Vi ses på grillen. Hej hej. Iwa!